Velkommen til Tempovej nummer 39 i Ballerup. Jeg hedder Lasse, og jeg har en virksomhed, der hedder Julefabrikken. Og vi har et stort lager herinde på 3000 kvadratmeter. Der er dejlig port, der kan åbne, og det hele er indhegnet. Og grunden til, at jeg gerne vil vise jer det er fordi, at vi bruger slet ikke vores lager hele året. Så vi kunne godt tænke os at få nogle legekammerater, som måske kunne bruge lidt ekstra plads. Vi deler det sammen med 2 andre lejere og har et kæmpe ankomstparti med 3 porte, hvor man kan bakke direkte til sluser. Og så har vi en port i jordniveau, som man kan komme ind og ud af også. Så kom med indenfor, så går vi lige ind og kigger lidt på det. Der er fine parkeringsmuligheder herude også. Fragtmændene er vant til at komme her. Solen skinner ikke hver dag, selvom man skulle tro det. Men der er god stemning herude. Og udover at vi har ledige kvadratmeter, så har vi faktisk også en lagermand, Anton, som kan hjælpe, hvis man skulle have brug for det. Det første, vi kommer ind i, det er ankomstområdet, som vi kalder det. Der er 600 kvadratmeter herinde, som man kan læse af i og læse på i. Der er masser af ovenlys. Som sagt, deler vi det sammen med 2 andre lejere, og det er ikke noget, man kan have ting stående fast herude, men som ankomstområde og afsendelsesområde fungerer det fantastisk. Vi har masser af palleløftere og udstyr, så det er man også velkommen til at måle. Vi kan lige hurtigt tage en lille test her. Der er selvfølgelig låse på portene og alting, men nu roder vi sikkert lidt. Den fungerer perfekt til alle typer, også hvis man skal læse containere af, kan de også blive sat af. Og der er selvfølgelig en justerbar rampe derude, så der kan blive nemt ind- og udkørsel. Det fungerer rigtig godt. Igen, masser af lys ned ovenfra, og i det hele taget et rigtig rart sted at være. Vores lager ligger herinde. Vi har stadig masser af ting lige nu, men det bliver hurtigt pakket væk. Som sagt er der små 3000 kvadratmeter herinde, lavet med masser af lagerreoler og også masser af gulvplads. Så er det ikke paller, man skal have opbevaret med noget andet, så har vi rig mulighed for det. Vi lægger selvfølgelig en plantegning ud, så man kan se, hvordan og hvorledes det hele er indrettet. Man behøver jo slet ikke bruge alle kvadratmeterne. Har man bare brug for 100 eller 200 eller 300 kvadratmeter i en kortere periode, så bare tage fat i os. Vi er egentlig åbne over for alle løsninger. Så men vi kan lige gå en tur ned igen. Mange 100 kvadratmeter pallepladser hernede til at sætte op og ned. Alle reolerne er mærket op med numre, så hvis man har brug for det, så kan vi sagtens assistere på den måde. Mulighed for pluk og pak. Wrapmaskine har vi også, så man kan få filmet sine varer. Vi har i det hele taget alt udstyr, der skal til for at drive et lager. Vi mangler bare nogen, der gider at bruge det. Specielt fra februar til oktober måned, hvor vi har helt lavsæson. Det ville være super fedt, hvis der var nogen, der kunne få glæde af det, og vi kunne få gavn af at få en lille lejer ind på kortere eller længere periode. Tag fat i os!